Er jeg så kendt nu? Og hvad betyder det? Er det jeg før kunne? Kan det nu blive ved? Kom så tæt på. Kan jeg fortryde nu? Det er det sværteste. Men du var sød nok, du første autograf. Hej Malika, jeg hedder Christian og er vinderen MGP 2013. Jeg har en vild fed nyhed, jeg skal fortælle dig, og det er, at du blev nomineret som årets kvindelige skuespiller i Zulu Awards for din rolle som Sausen i filmen MGP Mission. Afstemningen starter kl. 20 i aften på zuluawards.dk, og jeg krydser fingre for dig. Vi ses! Zulu!